Dette er appen Antistress. Vi starter med at logge ind som lærer og viser jer funktionerne derinde. For at logge ind som lærer bruger man sit Uni-login. Formålet med Antistress er at hjælpe lærere med at koordinere afleveringer og lektier, så de unge i gymnasierne bliver mindre stresset. Her kan I se menuen. Gennem menuen kan man vælge 3 funktioner. Tilføj opgave, opgaveoversigt og elevfeedback. Til at starte med går vi ind på tilføj opgave. Herinde skal du angive 3 faktorer for at kunne tilføje en opgave. Fag, størrelse og uge. Nu vil vi vise jer opgaveoversigt. Under opgaveoversigt kan man se de opgaver, der bliver lagt ind på appen i forrige uge, denne uge og næste uge. Under elevfeedback kan man se den feedback, eleverne har givet ugerne i forhold til stressniveau. Nu logger vi ind som elev og viser jer den eneste tilgængelige funktion, der er for elever. Under elevlogin kan man like, dislike og kommentere en uge.